klippe tøjet, men lige kan sidde fast på spejlen. Det er godt nok smart. Ja. Så er vi på. Yes. So, welcome to the live stream. My client got a picture what the hairstyle he wants. So let me see. Do you guys know who this guy is? Mario Goni? Mario Gomez. Mario Gomez. This football player. Gonna make an inspiration of this hairstyle, guys. Der er noget tvivl, der ligger med her. Så gør vi lige sådan der. Så kan jeg lige sige. Brazil? Mm. Ja. Lucky. So guys, did you like the last video on my YouTube channel? Jeg skal begynde en live stream, fordi folk synes, det er meget skægt, at den foregår der. Jamen, jeg har godt tænkt på, på lyset, ja, jeg må sige. Det er bare blevet sådan en reality-verden, så her. Det er just a real shit. Ja, præcis. Vil du have kaffe? Nej, tak. Må jeg se, hvor kort jeg var i siden? Ja, jeg tror ikke, der er ikke grusel, så... Nej. Vil du være så kort? Ja. Okay. Men måske... Med lidt... Lidt glidende overgang. Lidt glidende. Ja, for det handler meget om det kort. Men med lidt glidende, ikke så meget. Really thick hair. Så vi kigger bare ned sådan der. We got a guy from Greece and Romania. This live TV is happening in Denmark, actually. Fuck, hvad hele verden siger. Ja, det er ret. Men det er bare den amerikanske... De er jo 6-9 timer bagved, så jeg tit tager og rammer af på det tidspunkt her lidt Asien nu, ikke? Ja. Eller en andre europæisk land, ikke? Ja. Kosovo. Brasilien. De er også lidt bag. De ved ikke, hvad jeg ser her. Jeg var også på arbejde i går, at jeg lavede videofilm i går. Jo. Ja. Jeg har lige købt et nyt studie, så jeg lavede sådan en green screen. Åh. Oh. Så jeg er spændt på ham der. Jeg har fået en producer til at lave min video med. Jeg har ikke set siden til den her, desværre. Jo. Så har jeg fået sagt, betalt mig fra det, ikke? Så ja, selvfølgelig. Nu er du en fyr, gør det for mig. Det er da dejligt. Hører du gerne sådan...
skulle være, og måske en dag få jobs som filmproducer, det ved ikke, om han reklamebureau eller noget, ikke? Ja, selvfølgelig. Så han får lov at bruge sit navn for en video, så må han se, at det kan give nogle jobs på et tidspunkt, ikke? Ja, det var også fedt, at I kan, sådan, at ja, kan hjælpe hinanden. Ja, vi hjælper hinanden, ikke? Præcis. Eller hvad er det nu? Ja, det er anden gang. Så der er mange lektier. Det tror jeg er. Ja, det er meget, meget perfekt, den her lektie, du har her, vil jeg sige. Jeg bløder den lige lidt op bagefter. Ja, selvfølgelig. Ja. So what my client wanted, he wanted a softer undercut. So you can see, we make it undercut here. The another picture here is a very sharp undercut. Der er et kode på, så du låser den der. Der er et kode på. One in. Can you see the difference? So we're making just a more classic undercut. Du, ja, det også især det her, der kommer herfra, men det... Det der driller? Ja, det driller tit. The machine is a Panasonic. Yeah.
længere siden sidst, jeg klippede. Hvis det blev langt siden, ikke? Jo, det er det. Jeg blev... Sidst, jeg blev klippet, det var i sommerferien, da jeg var på ferie. Så... Og så var det nok dig, der havde klippet mig inden der, ja, tror jeg. Ja. Det er lidt meningen, at jeg tænkte mig at prøve at få sådan lidt langt hår. Ja. Men så var det var sgu for varmt, da jeg var på ferie. Ja, så var jeg nødt til at klippe. Det synes man gør sådan noget om sommeren faktisk. Jeg havde sådan, så nu skal jeg have langt hår, og så bare... Og klippe det gav jeg også stadig til, fuck nej, nu skal jeg fandme bare have for langt. Ja, selvfølgelig. Jeg har aldrig haft langt hår, siden jeg skulle stå prøve. Så ja, det er med at holde ud. Ja, selvfølgelig. Så har man lige nogle fælde perioder, hvor man kan styre i gang. Og så... Ja. Så må man kunne have. Ja. Det er sådan et projekt, det her på gymnasiet, så... Ja, det er det. Mm-hmm. Ja. No, I was born in Nicaragua. It's Latin American. Soy Latino. But I'm living in Denmark. Det er meget godt med lidt skarpe på det. Ja. Skal vi høre noget? Sådan er det fedt.
How long time do you think I have to this cut? This is just a great hair because you got a natural waves in the hair, and you could grab it and make some nice style on this kind of hair. Det er altid, hvis det her er sådan noget bølget hår. Man kan altid gøre det glat faktisk, men bølget, så er det altid mere volumen i. Ja. Så det bliver lidt tykkere. Så kan man kramme det, og så kan man jo enten børste det ud, så det bliver glat. Vi bruger en produkt, så det se helt glat ud, ikke? Ja. No, we're not in Germany. We are in Denmark. Prøv at høre, det er som tysk. Det kunne godt. Thank you.
Og det er den sgu en time tid. Ja. I'm just finding out the ingredients. Because it's very important the hair is not too heavy. Så vil jeg gerne, så kan det bedre stå til sig selv, ikke? Ja. Før var det for tungt, ikke? Ja. Prøv lige at sætte mærke. Ja. Så kører vi ligesom derovre den side herovre, ikke? Ja. Så det er selvfølgelig lidt kortere bag til dem, fordi det er fordi, de skal gå for meget op. Ja. Det er spurgt lidt for meget, men det er lidt længere i fronten, ikke? Ja. Hvad? Ser du selv meget fodbold? Ja, forholdsvis. Det gør du. Ja. Jeg har spillet det meste af mit liv. Så. Ja, okay. Jeg stoppede her i sommer. Ja. Ellers har jeg spillet, siden jeg var sådan 6 år. Okay. Thank you.
Altså nu, altså jeg bruger den grønne, de her hjemme. Men sådan, hvad er forskellen på den orange der og den grønne egentlig, tænker jeg lige? Det er forskellige vokse. Altså, de gør forskellige ting. Grønne er meget sådan shine og pistol. Ja. Og nu bruger jeg lidt noget texturizer. Avatar. Den giver fylde og får håret så højt op. Og så bruger jeg en blød voks, fordi jeg godt lige sådan skal fremhæve lidt fag, eller bare sådan lidt. Ja. Men du har holdet herfra. Yes. Og det andet, det smatter bare det hele sammen, ja. Så du taber lidt volumen i håret. Ja. Fordi du ligesom kommer noget fedtstof, så du godt sådan bare falde sammen. Ja, så bliver det lidt tungt. Jeg vil gerne ligesom den her texturizer på løfter op, og så bruger jeg ligesom bare for lidt noget blødt, for at trække lidt tilbage. Der er lav shine i. Så jeg prøver lige at få en pump her. Så børster jeg lige igen. Ja. Kan du se, jeg lavede polymer? Ja. Det ser mega fedt ud. Jeg lavede fintørring, og så er det faktisk med den her. Ja, og det er vildt. Ja, det er fandme godt. Det så sidder det næsten af sig selv, ikke? Ja. Prøv lige at drage rundt den her. Der. Så er det bare define paste. Så er der altid lige med at komme bagfra. Ja. Nu skal det finde kamp. Har vi øksten her? Så kan man
used a hairspray before and comb it after to give this nice effect. Lift it up. I should go diving, kicking the zoom. Let's see the picture again. Yep. Just playing with the hair. Actually, the cut was inspired of this football player, but he got his own vision of the hairstyle. I think this hairstyle is better than this one, my opinion. So, thanks for watching this live streaming, and see you next time, this guy. I'll screw that one in. So I don't know. Perfect.